Jeg vil bare lige sige, mit sidste ord til min storebror var sådan, at uanset om vi dør eller ej, så er du i Rødovre. Det er det, jeg sagde til min storebror. Så hvad er den gået med om 3 minutter? Så jeg tror bare, jeg filmer. Ja. Vi ved ikke, hvis vi kigger ud af vinduerne lige nu, så kan jeg ikke se, at jorden går i gang med at gå så meget under. Lys og sådan noget fungerer fint. Man kan ikke rigtig se, der er noget, men lad os nu se, hvad der sker. Ja, smukke tale. Jeg begynder at fryse lidt. Vi har fået at vide, at astrofysiker Anja C. Andersen, at vi godt vil risikere at blive ramt af en komet. Lord! Hvorfor skulle de blive hentet af en UFO? Det kan være hvad som helst. Der kan stå en kop deroppe, der flyver væk. Han gik. Men det, jeg skal lige høre, kan vi regne dig? Fordi nu begynder det altså at nærme sig 1 minut og 10 sekunder. Jeg har i svømme, mand. Nu skal jeg bede alle her i salen om igen at tage hinanden i hænderne, for vi skal synge fællesskab, så vi kan gå syngende ind i undergangen. Så mindre I sidder... Jeg har kun 1 minut tilbage. Jeg tror, jeg lige læner mig op med min mor. De har da ikke tid til at synge. Bare sidde der og glo. Jeg kan mærke, at jeg begynder at blive lidt nervøs. Jeg synes ikke, at der sker så meget udenfor. Nu. Så, nu går vandet med nu. Vent. Sådan at løbe ud. Det er i livet! Hvad? Altså, jeg har lige været over på Ramachan, der ligger de og sover i hvert fald. Ja, det gør de jo. Det gør de, det er fordi, dem var over på Ramachan, de er dumme, de kan jo ikke stå op, så han ligger bare og sover hele dagen. Jorden skal da være gået under DSB. Ja, så er jorden altså gået under. Hør her, DSB kører til siden. Jorden er gået under. Jeg er rigtig glad lige nu. Jeg kan ikke forstå det, men vi overlever. Patrick er her. Der ligger derovre. Min mor er her. Og jeg er her. Vi overlevede verdens undergang af fald. I hele Danmark, og måske også på hele kloden. Men lyset er i hvert fald gået her i koncertdagen, som havde udvist med. Vi klarer det. Så du har det så uploadet her altså på YouTube. Verdens undergang. Not. Så fedt.